Halløj alle sammen, og velkommen til. Så er vi endelig klar. Bum. Hvordan der? Er det den, gæst, der... Gæster. Siger du, jeg er så stor? Ja. Gæster lige frem. Jeg er gæst, gæster. Jeg var lidt så usikker på, om din brødermand, han skulle være med. Sæt okay. Bare fordi, jeg er stor. Det er derfor, du siger jeg tyk. Du kan aldrig finde på. Eller jeg skal tilfrene enten eller. Ja, det er vi alle sammen på et eller andet punkt. Jeg håber, jeg har min lyd inde i højtaleren. Eller i høretelefoner. Ja, lad os håbe det. Lad os håbe, vi kan komme i min spil. Ja, jeg prøvede her tidligere, da jeg skulle lige have en kamp, ikke? Ja. To gange træk bliver jeg skudt i hovedet lige før en land. Okay. Så siger jeg, fuck det, det gider jeg ikke. Wow. Ej, det kan jeg man godt forstå. Det var da pænt i især. Det er da ikke noget, man kan bruge til noget, der holder det helt op. Ej, det er skønt også. Ej, det er da totalt skønt. Det er da bare noget, man ikke kan undvære. Det er da helt sikkert. Okay, spillet sætter sig fast, det er ikke noget nyt. Nej. Herinde. Åh, der er jeg nu. Woohoo! To. Er du der? Woohoo! One up! Halløj Iris, og velkommen til. Og selvfølgelig også til dig, herr Ost. Herr Ost? Hvor kom det ind i billedet? Det var er det en samtale, jeg gik glip af? Ja, det tror jeg nok, det var et eller andet... Jeg tror sgu nok, det var på Arken på et tidspunkt. Nå. Så fik vi ud af et eller andet med et eller andet internt jo der. Jeg vil ja, det ser jeg så plads. Hvor jumper vi? Tja. Vi fjerner det her på et tidspunkt. Et sted mellem Norge og Sverige. Jeg tænker... Så tager jeg Bornholm. Ja, det var måske en god idé. Så tager jeg København, så ses vi et eller andet sted mellem der. Og så tager du rundt, eller Bornholm. Okay, er du klar? Yep. Jumpy. Jump. Jump. Og det står tryk på den forkerte knap. Ja, det skal du ikke være ked af. Det er noget, man altid går, tænker jeg. Et eller andet. Okay, det... Det kan godt være, vi lige skal tage på Discord. Ja, det kunne godt være, at vi skulle det på et eller andet tidspunkt her, når vi dør en gang. Okay, der er et par mennesker. Der er mange her. Der er rigtig mange her. Ja. Dammit. Crap, find et våben, find et våben. Nej, jeg sidder fast. Lort. No! Dammit. Er du startet? Kan nemlig ikke se dig. Jeps, jeg er startet i Ris. Kan du ikke se mig? Det er jeg pænt ked af. Hvorfor kan man ikke se mig? Wow, hvorfor kan jeg ikke? Sådan der. Du ses. Hvad siger du? Jeg kan ikke finde noget om. Altså, jeg har en AK-7 herovre. Ja, det er fint. Jeg kommer lige hen til dig. Skal du beskytte den røv? Og en UMP her. Ja, tak. Den hovedet gør. Tak. Der er også noget skud, du kan få. There you go. Jeg har masser af skud til den. Tak. Hvad står der? Er du startet på? Kan du se dig? Tryk F5. Køb på mobil. Er du mobil? Nå, shit. Okay, det er jeg glad for at høre, herr Ost. Det er jeg sgu glad for at høre, at streamen den kører fint. Og I på mobiltelefon. Okay, kan man. Oh, ja, det kan man. Jeg har ikke sådan en fancy mobiltelefon, jeg kan bruge til at livestream på. Og se stream på. Wow, vi skal langt væk. Kan man det? Hold da fast. Dammit. Vi skal så langt væk, at jeg slet ikke kan finde ud af det helt vildt. Siger du, jeg skal lukke? Nej, du skal ikke lukke noget da. Hej, slet ikke have ost. Nej. Nej. Mulle, hold op. Undskyld. Åh, kanon, selvfølgelig. Nej, det gør ingenting. Det gør ingenting, mate. Ja, som Shadow han siger, så prøv at eventuelt at lukke dit... appen, og så prøv at lukke den op igen. Det kan være, det hjælper. Det er lidt weirdo en gang mellem de der apps og alt det der. Som om jeg skulle vide det. det er da ikke så langt, vi skal. Vi skal helt langt. Nej, vi skal huske at trykke delete. Hvorfor har du ikke gjort det? Hvorfor noget?
Hvorfor har du ikke gjort det? Jamen, det ved jeg da ikke. Skal du nok passe med, at han bliver totalt død, når der er et eller andet halløj, der skyder eller et eller andet. Jeg ved ikke, jeg har min spil gennem højtanden af en eller mærkelig årsag. Aha! Okay, hvordan overlevede vi lige det der? Det er da rimelig imponerende. Det er så mange mennesker, der landede os. Ja, og så alligevel overlevet vi. Det... Okay, det må da være gode odds. Tror jeg også. Det er heller en, der skyder som sindssygt herovre, kan jeg høre. Ja, det er der i hvert fald. Et eller andet sted herovre i hvert fald. Sneaky, sneaky, sneaky. Okay, lad os komme ind. Det var fandme ikke sneaky, det der. Nej, altså alt. Ba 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 ba! Så åbner du døren, ikke? Værsgo. Jeps, jeg skal prøve. Der er en hjelm her. Styrt. Wow. Sådan der. Okay, jeg lukker lige døren igen. Jeg håber ikke, du gør noget. Du gør noget. Hov, der er en herude. Hvor? Jeg kan bare høre et eller andet, der er larmet udenfor. Lige ude foran her, kunne jeg høre en, der gik. Jeg tror i hvert fald, det var nok, der var en, der gik. Du er lige efter. Jeps. Ja, jeg husker, at man spiller det andet. Hvorfor et våben har du? AKM og nu en PR. Okay, så tager jeg den her. Ah, jeg har selvfølgelig ikke nogen task. Goddammit. På forhånd undskyld. Jamen, det er bare i orden, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker. Du er tilgivet lige meget hvad det er. Fint, det røv. Ja, altså. Du må bare ikke sige til nogen. Okay, jeg har seriøst brug for en taske af et eller andet art. Også dig? Ja, bare en lille smule. Ui. Hold kæft, hvor du larmer, mand. Nej, jeg hopper. Jeg kunne aldrig finde på at larme. Taske, taske, taske. Wow, ingenting. Granat. Glæder mig til, at du svarer på det spørgsmål. Vi er smiling. Okay, hvad er det for et spørgsmål, jeg har gået glip af her? Eller, vil jeg overhovedet vide det? Jeg tror ikke, du skal rende mig. Ah, ja, det er fedt, vi snakker om det. Ja, præcis. Det... Fy her, jeg kan slet ikke tåle at høre sådan noget. Problemet er bare, at jeg er pisse arme, nu skal jeg i samtidig med. Er der ikke tid til at være lige nu? Hvad siger vi? Er der ikke tid til at være lige nu? Nej, desværre ikke. Nå, det må jeg så vide senere. Eller... et eller andet. Wow. Oh shit. Holy crap. Fuck, et chok jeg fik der. Nej. Halløj. Det var en, der skød efter mig. Bare lige... Ja, det så jeg. Okay. Bare lige så vidt. Japs, han kommer nu. Er han inde eller hvad? Ikke inde. Oh shit. Han står lige inde. Okay, der er to. De står lige ved, hvad hedder det, ved vinduet. Og ja, de står ved køkkenet. Lige ved køkkenet. Hej, Dino. Dammit. Wow, et chok jeg fik der, man. Holy. Og hvorfor i alverden ligner han pludselig? Med det der tøj der, det giver ingen mening, mand. What the hell? Og pludselig. Wow. Okay, hjertestop lige der alligevel. Og hvad han der, jeg fik noget? Kan det sidde helt tydeligt? Og han stod der? Ja, okay. Ja, der stod lige to. Og havde fokus på den ene af dem. Jep, jeg havde ikke lige set, der var en om bagved os også. Det... Wow. Jeg forstår bare ikke, hvordan han nakker mig. Nå, han nakker mig igennem væggen, okay. Ja, det er åbenbart noget nyt noget, man kan. Fanden skal
Ja, der kommer nyt til hele Ja, tiden. jeg markerer på Discord, hvis det gør noget. Ja, lad os gøre det i stedet for. Fordi det der med, at der er katte og børn, og det skal ikke i din stream. Ah, det skal du sgu ikke tænke så meget over, mate. Det Åh, det er skal fint. Hej så længe. du. Jep, hej. God top, kan du gå i alverden af det, og jeg afslutter. Ses! Yeah! Okay, hvorfor kan jeg ikke få lov til sådan der. Okay, hvor tog vi hen af? Det var måske et dumt spørgsmål. Okay, vi tager bare. Hallo. Og prøv igen. Jep, lad os det. Okay, er du lyder det hele? Ja, ja. Kunne ikke dybe mig, sorry. Det er sgu helt i orden. Det er helt i orden her. Det gør ingenting. Sjovt med lidt humor. Okay, jeg skal lige have skrevet op for din lyd der en tur. Jamen altså. Ready. Ja, det skal jeg nok. Så bare lige have det hele frem først. Sådan. Eller. Ja, nemlig. Sådan der. Det vil ikke få mig, tak. Nej, jeg ved, du vil. Bare bryd sammen, synes du. Sådan der. Okay, normal. Okay. Wow. 2 chokkilo i bare 2 sekunder. Det var da meget. Det er sgu meget smart. Det er begyndt godt, det her. Det må man sige, at det. Det? Må, men der er i hvert fald... Hvad siger de? Nå, nu går galt igen. Ja, på et eller andet mærkelig punkt. Det... Ellers må man gå ind og spille Counter-Strike, der er ikke andet for. Ja, det var måske også en idé. Det kunne da godt være, vi skulle det. Det må vi prøve at se. Jeg ved sgu ikke, om hun er på med, det tror jeg altid ikke, hun er. Det ser bare en iris. Jo, ellers har jeg ikke kunne lave snaplag. Jo, okay, jeg står der, hey, halløj, Pete, og velkommen til, mate. Ja, det er æder med mig, der er lang tid siden. Hold det helt op. Jeg har det super godt. Sådan halvvejs. Sådan cirka, som jeg plejer. Dybt forvirret. Som altid. Hvad med dig? Fordi du nyser. Hvad? Eller, wow. Hvad med dig? Okay. Hvad med dig, Pete? Hvordan har du det? Hvor jumpe? Hvor jump, var vi? Ja, det var faktisk lige det... Skal vi tage den, vi plejer? Graveyard? Eller? I Picardo, der får vi okay. Los Ninos. Ja, okay, vi tager Graveyard. Ja, nej, lad os tage den store by. Vi kommer lige over Graveyard. Okay, men så tager vi Graveyard. Du får ham. 1, 2, og 7, og 80. Og 80, okay. 3 hop. Nu tre hop. Hop. Hvad står der? Jeg har det godt. Bare har travlt med universitet. Okay, jeg vælger. Det lyder sgu. Det lyder fornemt. Hvor er Grave? Der var Graveyard. Det lyder da super lækkert. Så som om vi er alene, ja. Du er ikke alene. Jeg vil altid følge dig. Kun også så. Der er mig. Der er mig. Og vi to. Sejl i en træsko. Jeg har ret sagt DTU. DTU. Wow. Hvorfor er der altid shotgun til hende? Det ved jeg ikke. Jeg har lige fået mig en skar i det. DTU. Hvad fanden er en DTU? Hvad er det for noget? Jeg aner ikke, hvad det er. Der er modsynlæst til dem. Åh, der var du edder med mig lucky. Der var jeg lige ved at skyde dig, mand. Wow. Hvor er det, der er en motorcykelvæst, den siger du? Hvad var det, du sagde? Hvad var det med? Det ved jeg ikke. En hjelm? Du driller bare. Ja, du driller bare. Jeg sagde ikke nogen hjelm med motorcykel. Okay. Smoke grenade. Hey, der er en skudsikker vest heroppe, hvis du ikke har. Der har en 2-tab. Jeg vil, ja.
Nå, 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 fordem skal der være, hva'? Mis... Skal jeg? Nej, her er du stik. Hey, der er en motorcykelhjelm lige her. Der er faktisk to hjelme. Jeg har ingen tak. Okay. Så tager jeg den. Hvad har du fundet, siger du? Flyt dig. Må ikke selv have en vest på? Hvad står der? Det danske tekniske universitet. Aha, jeg vælger. Okay, det lyder sgu da meget fornemt. Hold op. Ja, jeg synes ikke, at jeg vil have det med de der tasker. Skulle du ikke selv have den og haft en vest på? Jo, men jeg har en vest. Jo, jeg har en vest. Du tager bare ikke sådan noget for min skab. Jo, okay, jo. Nej, det ved jeg da ikke, hvorfor det er, det ser ud til, at jeg ikke har en vest på. Det har jeg da. Oh, det tager vi sgu op. Jo. Ah. Jo. Den her gang er det sgu sandt. Haha, snyd. Buhu. Oh. Det er første gang, jeg har fundet det. Ah, det er da rimelig lækkert. Hvad er det? Åh, skal man være en god ven eller hvad har du et våben? Ja, ja, jeg har sgu med våben. Jeg spørger, hvor du har våben. Nå, en Sky L. Ah, så gider jeg ikke være god ven. Hallo jer alle sammen, og velkommen til. Hvad vil du give mig da? Så holder den her ikke på hjemme. Nej, ikke noget. Der er blevet skudt. Ja, det kunne jeg høre. Det er ikke efter mig. Hey, jeg har fundet en task, og jeg kan ikke komme op. Sådan der. En M16. Tror nok, var det ikke? Jo. En M416. En M416, hvis du har skud til den, når vi bruger stof. Om jeg har noget skud, jeg ikke skal bruge til den. Hvor mange skal du bruge? Jeg har selv tak. Nå, okay. Jeg har... Okay, det har jeg faktisk ikke. Jeg har faktisk ikke nogen skud. Adrelabber. Det må du ikke. Nu skal vi se her. Jeg må godt. Nej. Er du styr på, hvor du bliver skudt fra, eller var det der kom til at skudde? Nej, jeg har slet ikke styr på, hvor du blev skudt fra. Eller jo, sådan... Det er hurtigt, hvad jeg kunne høre, så var det højere over til højre for os. Jeg tror, der var oppe ved det der kraftværk, eller noget, der blev skudt fra. Ja. Oh shit. Det er ikke genialt at gå ud i red zone. Ind igen. Lidt om lidt. Ja, det er ikke så smart i hvert fald. Wow. Oh, goddammit, hvor jeg havde det der redzone, eller i noget. Og kan der blive skudt igen her? Hørte du det? Åh, oh, vi er næsten lige med, eller ikke? Åh, oh, lækkert. Ja, det har vi hedder med mig. Okay, jeg hørte jo undskyld. Om du har hørt et skud? Nej, jeg hørte fly, og så hørte du min Skype gå mig. Jeg lukkede lige lyden på Skype. Ah, ja, så okay. Vi skal nok passe på, jeg tror altså, de er sådan rimelig meget over til højre her. Jeg sidder faktisk over, skal vi bare blive her, eller hvad? Nu ved jeg ikke noget om til dig. Ja, det synes jeg da næsten, vi skal. Vi lægger rimelig godt, som du siger. Jeg tænker altså, jeg gider ikke at lede efter nogen som helst ting. Hvis du siger, at jeg har set en, men det er en sag, som... Ja, man kan altid. Jeg kommer ind i rum nu. Okay, så er du engang herinde. Jeg går ud af rummet igen. Og så går jeg herop. Jeg går op i det her klokke. Det kan være, jeg skal gå derop. Jeg har en 8-time skubbel. Ja, så gør du det. Så tager jeg altså lige det her kit. Så går jeg over i den anden side. Og prøver at se, om jeg kan sætte mig op et eller andet sted derop. Lægger en M416 her igen, hvis det er. Nej tak, jeg har en, M16, så har jeg en... Ja, en Scar. Ja, nemlig også det har jeg. Puppet. Okay, så vi kan nu... Kan man komme derop på en eller anden mærkelig måde?
kunne faktisk være fedt, hvis man kunne det. Det kan man godt. Hey, cool. Jeg ser en nærmere kammerat, men han løber godt nok. Javel, ja. Åh, synes man, det kunne lige før du kunne suge ind i røvhullet på min klub med den her. Eller? Ej, jeg går altså ind i det samme. Jeg går ind i den kæp, du er inde i, at du står ved her. Der går jeg altså ind i. Ja. Yes. Jeg føler mig lidt åben alle andre steder. Det har jeg ikke meget lyst til. Okay, det fungerer da rigtig godt, det her hopperi, jeg laver her. Ja, du så godt på tjenest, mens du var den. Jeps, hvad er det? Okay. Jeg kan bare høre noget. Bam, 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 bam. Han var jeg elsker ham. Det var ikke det, det her spil går ud på, for fanden. Er det ikke? Nej. Hvorfor i alverden har de så lavet nogle gevær, der larmer helt vildt? Det vil jeg ikke engang svare på. Nej, hun giver mening. Eller et eller andet. Der skal da ikke en bjælle her. Ja, det er godt nok. Men lige synes jeg, hvor en anden zone kommer. Ja, nemlig. Jeg tror faktisk, vi kommer til at lægge totalt godt her. Jeg har ingen idé om, vi skal flytte os her. Tror du det? Ja, jeg ved ikke. Jeg tror, hvis vi skal flytte os nogen steder hen, så tror jeg, det er mere heroppe et eller andet sted. Garanteret. Det skulle ikke undre mig. Du har ikke skubbet et eller andet art mere, vel sådan 4 eller 2 times? Det er svært. Goddammit. Sådan der. Hey, ikke må grine af. Sneaky, sneaky, sneaky. Kan jeg lige sige mig, at jeg er pæn åben her. Okay, vi er lige ovenover hinanden. Cool. Det er meget smart. Gink it. Yeah. Okay, har du lavet mig et sæt? Nå, der er blevet. Inde på holositen har det altid stået de der NV. On and off, er der knapper? Ja. Okay, det har jeg så godt aldrig lagt mærke til. Wow. Det er du ikke har haft grafikkort, du kunne vise fra nu. Ah! Ja, det skal... Det skulle ikke under mig, der var sådan en rent. Garanteret, mand. Garanteret. Ej, jeg snakker sådan. Ka-ching! Så kom der i gang. Ja, det tror jeg edder hjemme på dig. Okay, det bliver spændende at se, hvor der er den lander henad. Okay, hvor bevæger den sig hen? Nej. Okay, der er mennesker tæt på os. Nej. Nå, er det ikke noget med, at der var red zone, eller de her red zone, de dropper det der, hvor mennesker de er? Jeg tror bare, det er random. Nå, okay. Men det er selvfølgelig det. Yeah, damn it. Den godt. Er det?
Så går den... Okay, jeg tror... Wow, så siger du, at jeg skal larme mindre. Du tramper jo, som var du julemanden. Okay, julemanden kommer. Julemanden kommer. Og kunne det være sjovt, hvis man kunne sætte sig, at man kunne stå op på de her bjælker her? Det kunne faktisk være rimelig ondskefuldt. Hvornår? Og det kunne da være rimelig ondskefuldt. Hvis man kunne det. Hvorfor kan ikke? Der er der bare ikke nogen her. Nej, der er ikke en eneste. Halløj alle sammen, og velkommen til. Tak. Det var så lidt. En fornøjelse at se jer. Okay, det er rimelig imponerende det her. Hvorfor i alverden er der ikke en eneste menneske et eller andet sted? Det giver ingen mening. Ligesom hvordan han dropper. Jeps. Må lige prøve at tjekke de her små huse ud for at se om der er et eller andet. Og en red dot. Det kan ikke bruge til noget. Åh, den dropper tæt på. Gør den det? Skal vi tage den? Nej. Okay. Du har en task, eller hvordan? Ja, tak. Okay. Men vi skal lige stoppe, og så skal vi prøve at se, om vi kan nakke nogen, og prøve at tage den. Ja, jeg havde faktisk... Jeg havde faktisk overvejet det faktisk, som du siger. Ja, der er lidt med samme tanke, hedder det. Der var det ord, jeg ledte efter. Det kunne faktisk godt være, at vi skulle det. Jeg må lige prøve at tjekke det her små... Over bjørn, så... Ja, men jeg prøver bare at gå derop til lorten. Jeps. Jeg kommer... Nu. Okay, du er derovre, okay. Nu er jeg simpelthen, at jeg kan tage et eller andet ud her. Jeg er på vej over til dig nu. Jeg ser kassen. Kan du se kassen? Okay. Jeg ser røgen fra den. Ej, så blev hun lige op over hovedet på os. Fedt, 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 fedt. Typisk. Yep, altid. Ind i huset, ind i huset, ind i huset. Run, girl, run! Okay, Ryan siger mig, jeg dør lige om 2 minutter. Nej, nej. Nu går jeg bare Rambo-style. Men det er fint, fordi kassen står lige der. Hvis du lægger mig bagfra, så får den der dør der, den er fri. Jeps. Hvor er det, du siger, at kassen den er? Jeg vil lige se den. Okay, det kan jeg sgu ikke se. Den står helt frit, der er ikke nogen, der har den. Okay, hvorfor i alverden kan jeg ikke se kassen? Det giver jo ingen mening. Hvis du kigger her, hvor jeg er. Den er 165. Og ligger den op ad en bjergside. Kan du se den? Nej, ikke helt endnu. Læg den ned. Kig 165. Jeps, okay. Kig bagud, kig bagud. Altså, der er ikke nogen, hvis der er, så prøv at løbe efter den. Ja, jeg kan da godt prøve. Run for it. Så lægger jeg her på, så jeg kan holde dig. Ja. Hold dig lige. Ej, stop, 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 stop. Der kommer to, der kommer to. I min ghillie suit. Oh, goddammit. Er de ikke i kassen, de der ghillie suits? Jo. Hvor er menneskerne her? Ja, han står og kigger herhen. 155. Jep, så sådan cirka der, hvor kassen er. Nej. Nej? Men de har lootet kassen, jeg kan se, at han står med en sniper ham, den ene af dem. Ja. Ah, jeps, deroppe.
Okay, der rødder mig med et skud tæt på mig her. Holy crap. Okay, det var rimelig imponerende, det var hold op. De står stadig 155, eller hvad? Okay, det er rimelig imponerende, jeg ikke kan se dem, hvorfor jeg... Hverken kan jeg ikke det. Bare du ikke afslører, hvor jeg sidder, så er lige der. Ja, det skal jeg nok da være med. Okay, der er i hvert fald et eller andet, der skyder efter mig. Der er der kommet ind. Ja, det er mig, der løber rundt her. For at forvirre den lidt, tror jeg, der er. Den flytter så. Står de stadig 155, eller hvad? Ja. Okay, det er godt nok imponerende, jeg ikke kan se det her. Og jeg har en sniper lige her. 150. Ja, det er også ham, der, jeg tror nok, det er ham, der har skudt efter mig hele tiden. Og 155. Yep. Wow. Okay, nu kommer der en motorcykel. Jeg er bange for den, ja. Wow, det er spændende der. Jeg har ikke opdaget mig nu. Nej, jeg kan ikke rigtig hjælpe, for jeg kan ikke se den. Har du en motorcykel? Den er væk. Kæft, jeg har brændt mange skud af, mand. Det var da rimelig imponerende, at jeg ikke kan se nogen som helst. Han er stadig 155. Ja. Hvis du kan se de der kartusser der, så lige op over der, hvor det der flyvæggen er, eller hvad det er. De er der. Ah, det er helt deroppe, de er. Okay. Ja. Han er blevet skudt bagfra. Han. Ja, godnat, Pete, og sov rigtig godt. Og mange tak skal du have. De er fire, der kommer mod en anden op. Jeps. Jeg så en bevægelse lige før, men jeg nu kan ikke se dem igen. Okay, lige på det her punkt der, så var det lidt irriterende ikke at have en... have et scope. 150. Han har ramt to gange. Jeg kan ikke se så meget som en eneste. Det var da helt imponerende, mand. Det ligger også nede på bjergkanten. Ja, jeg er bare ked af at sige det, fordi der er også nogen bagved os. Der er nogen let at rulle ind. Har du har du nogle flere af de der skud der til den her? Hvad er det for nogen? De der 5-6? Er det 5-5-6 skud? Ja, det er det. Så bruger den skal du ikke. Du kan få 25, det er det, jeg kan undgå. Nej, det er lige meget. Bare beholde den. Bare beholde den. Okay. Ellers så skal vi måske lige prøve at gå op på de her... de her bygninger herovre. Jeg skal fandme gå nu, end de her, de her. Nej, jeg tænker på de her bygninger herovre. Han står der stadig. 150, så han går ikke ned i kløften. Kløften.
Okay, jeg prøver altså lige noget her. Du løber ikke helt skæst nu? Nej. Prøv bare at løbe... Jeg er ikke sikker. Nej, jeg vil bare prøve at se, om jeg kan komme over til husene derovre. Og hvis jeg kan det, så kan det være, at jeg får lidt bedre udsigt på dem, så kan du eventuelt komme derovre bag dig. Ja. Bare lige for at se, om der var noget. Og et eller andet, vi kan bruge til et eller andet. Men så sagt, jeg ved ikke, om kassen er taget. Nej, jeg tror næsten, hvis der har været på nogen... På fornemmelse hvis, af det. Ja, jeg tror altid, at den er taget. Det tager ikke lang tid for, at der er kassen, de tomme. Der er to dropkasser. Der er en lige hernede også. Hvorhen siger du? 155 herfra, hvor jeg ligger. Okay. Det havde jeg ikke set. Undskyld. Det gør ingenting. Okay, der er en bug her. Det klarer jeg ikke at vide. Og der er en oppe ved det store hus, helt oppe ved bjerget. Der er en oppe ved det der hus deroppe. Jeps. 175 for mig. Ej, der er ikke en skid herinde. Dammit. Du kan prøve at løbe hen rundt den her kasse. Jeg ved ikke, om den er tom. Hvor er den her, siger du? Til venstre for dig. Den ligger her i middle of nowhere. Eps. Det er så lige marker. Ui, min Martin. Vi er eddermame med at godt nok omringet på det her. Og der kommer en buggy, lige meget. Jeg tror bare, vi skal blive her, hvor vi er. For at være helt ærlig. Skal jeg komme over til dig, eller hvad? Ja, lad os prøve at se, hvordan var det. Ja, ja, nej. Jo, ja, ja, nej, okay. Jo, prøv, hvis du kan. Ja, jeg skal lige passe på, at der kommer en buggy. Ja, nemlig, det er præcis også det. Goddammit. Han tager sig rundt. Han er alene. Han er alene. Det er mig, de skyder efter ham. På vej op til dig nu. Der er mange her, hvor jeg er. Jeg vælger. Okay, jeg kommer ned til dig. Japs. Skal jeg komme og hente dig? Jeg har en buggy herhenne. Nej, for guds skyld. Jeg skal nok sige til, hvis jeg ser en, der er bagved dig eller et eller andet. Eller. Bare hold øje med mig. Wow, shit! Ja, du bliver da opdaget. Gør du til, hvorfra? Nej. Det kunne jeg ikke. Er du okay? Ja, det er klart. Ja, vi skal nok også lige passe på, for jeg er ikke sikker på, om der er nogen her. Har du tjekket det? Nej, jeg har slet ikke tjekket noget som helst. Oh, Jesus, mand. Jeg har ikke turet, fordi at jeg lige pludselig så boogieren, så lige pludselig kom der nogen kørende og alt muligt løg, så jeg var lidt sådan, aah. Hvor mange skud har du endnu? Masser. Okay, super. Jeg tager altså lige, nej, det kan jeg ikke engang. Pas på bag os. Ja, nemlig. Okay, det her det er altså rimelig spændende. Der er mennesker overalt. Og kun 9 tilbage. Jep. Syv.
der altså lige ind i det hus her. Er der noget? Okay, der er en heroppe i det hus her. Der er en inde i? Ja. Der er en inde i det hus, jeg er inde i. Og jeg har ikke nogen håndgranat eller noget. Jeg har en håndgranat. Hvor cirka? Ovenpå. Ja, hvis du starter der, hvor du kigger fra, så er du nok i højre side. Ej, spiser jeg, mand. Sorry. Det gør ingenting. Bare vær stille. Hvad? Nej. Det er det ikke. Dammit. Hvorfor? De er lige inden foran huset. Ja, lækkert det der, mand. To nu. Lækkert, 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 mand. Jeg kan ikke nå at redde dig, fordi du er, inde, du er ude for sådan. Jeg er død, jeg er død. Oh, fuck. Så jeg blev, jeg troede, at ham, i begge to var nok, da jeg holdt op med at skyde, så skød de mig. Ja. Jeg havde at være her. Ja. Der er fandme mange mennesker inde. Der er fire tilbage. Prøv at blive derinde. De er til højre for dig. Dammit! Wow. Jo. Ej, det var genialt. Slip mig lidt hurtigt der. Ja. Men tak. Det var så let. Ej, det var eddermame. Det... Ej, det kom der på en 30-plads, det er fint. Det er eddermame genialt, det her. Wow, og du fik... Hvordan andenplads kom vi på? Nemlig. Det var imponerende, det der. Ej, det var ærgerligt. Hvorfor noget? Det var ærgerligt. Ej, det var lidt øvrigt, det der, men hold da helt op. Det var fint, det er fint, vi gik op. Ej, det var lækkert, det her. Det er lækkert, det... Det skal vi ikke være ked af, det her. Det gik sgu da meget godt. Ja, jeg jobber lige her, ja. Skal vi ordne noget? Det er bare i orden, jeg holder lige to minutters pause, eller et par sekunders pause. Så... Jeg skal lige ud af... Ja, det siger jeg også da tak for spillet mange gange, da. Det var sagde med ansigt sådan lækkert. Ja. Og samme lidt af mig. Yeah, always. Jeg er tilbage igen om 2 minutters tid. Jeg tror, jeg lige en lille bitte pause. Så vi ses lige om lidt.
Så er jeg tilbage igen. Ved du hvad, jeg kom faktisk lige til at tænke på noget. Glemte vi ikke den her? Jeg tror, det er nok lige, vi gjorde. Lad os lige tage. Den her gang er det... Den er totalt fed, den der. Sådan der. Så er vi i hvert fald tilbage igen. Bum. Tikker bum bum. Ja, det er helt glemt min intro. Okay, jeg er lidt forvirret lige nu. Sådan der. Åh, lad os gå i gang igen. Sat jeg... Okay, nu er jeg lidt... Jo tak, herr Ost. Jo tak. Tak skal de have. Tak skal de have. Tak skal de have. Nu lad os se, om vi kan komme i gang med det game her igen. Eller hvordan er det blevet? Hey, det kunne vi. Okay, det var da helt imponerende. Hold da op. Okay. Se, nu kan jeg det mere mening. Så lad os se, lad os se. Okay, jeg har gjort noget forkert, kan jeg se. Lad os lige jump ud her. Ikke begynde på det der. Yep, solo. Tak skal du have. Sådan der. Ha! Gider jeg ikke spille med en random dude, jeg ikke kender. Hallo jer alle sammen, og velkommen til. Håber jer alle sammen har en fantastisk dag. Okay, nu er vi solo. Show me what you can, big man. Yeah! Eller et eller andet. Jeg tror det eneste jeg måske kan finde ud af, det er måske at slå mig selv ihjel. På et eller andet mærkeligt punkt. Falder du ruller? Ja, nemlig. Du så fast falske. Ej, det har jeg faktisk gjort en par gange. Den ene gang, der fik jeg, jeg tror jeg havde 10% liv tilbage, mand. Det var faktisk rimelig ubehageligt. Og så kommer der selvfølgelig sådan en eller anden dude rendende med en shotgun og skyder mig. Det var en god dag. Okay, jeg er altså lige nødt til en ting her. Gør altså lige sådan her en tur. Sådan der. Bekager mig, eller ked er det, mand. Det bliver jeg simpelthen nødt til. Det, min skærm bliver opfyldt, når der er det hele sko på Skype. Det er helt vildt. Okay, hvor skal vi jumpe? Hvor skal vi jumpe? Jumpy, jumpy, jumpy. Militærbane? Nej, det går jeg ikke, man. Shelter. Jeg tror faktisk bare, vi tager dem her. De ser så hyggelige ud. Og jumpy. Sådan der. Jeg skal nok passe med, at zonen den er fuldstændig latterligt placeret i forhold til. Jeg plejer garanteret at være sådan en eller anden, eller anden stil. Okay, der er heldigvis ikke nogen som tæt på os. Der er altid en dejlig ting. Okay, der var det så alligevel. Dammit. Dammit. Giv dem smadre. Yeah, jeg skal prøve. Selvom det er garanteret bare mig, der får røgfuld i stedet for. Okay, nu har jeg i hvert fald en koben, så kan de eddermame bare komme an. Det er sjovt nok også det eneste. Okay, ved du hvad? Hvis man alligevel skal have god mil, så kan man lige så godt gøre det ordentligt. Okay, der var en
Du til derinde. Okay, jeg er ikke særlig overbevist om det her. Jeg frygter lidt med liv lige nu. Goddammit, har han allerede været her? Jep, selvfølgelig har han da det. Oh shit. Wow. Okay. Okay, og han lukker døren bagefter. Okay, genialt. Slam bam, mand. Ja, det skal jeg lige love for. Wow. Jeg kan godt lide det der med, at han lukker døren bagefter. Jep, så gav jeg på det. Hold da i, det fungerer da rigtig godt for mig, det her. Huha. Det minder mig faktisk om en ting. Når jeg er færdig med at streame her, så er der eddermame pandekager til mig. Kan da kun gå. Det kan da kun blive lækkert. Sådan der. Giv dem gas. Giv dem gas. Giv dem gas, gas, gas. Det var da imponerende, at man blev ved med at kigge mig. Sjov da irriterende. Hold da. Går der væk mere? Okay, hvorfor er det lige præcis, jeg får sådan nogle små irriterende lag spikes? Det giver jo ingen mening. Wow. Okay, nu er jeg i hvert fald ophængt. Det er da helt sikkert. Der. Jeg vil have den store by den her gang. Lad os se, hvor fedt skal vi have. Der er noget jumpet her. Okay, der er mange, der er jumpet her. Wow. We are the champion. Løb ind, trundetøs. Wow, alligevel. Let it be the light. Ballerne! Oh shit. Jesus Christ, mate. Wow. Kenny, jeg må også komme ud af, hvad er folk på, hedder det. Wow. Okay, så står jeg ved et åbent vindue. Hold da helt op. Det ikke giver da god mening. Okay, nu fik jeg da i hvert fald et par våben. Okay, der var udgangen. Okay, det var da helt imponerende. Det er sgu da forvirrende hus at være inde i.
Okay, der kan man så ikke komme ind. Der kan man heller ikke komme ind. Okay, jeg tror bare, vi tager den der, den der. Og vi har da et red dot. Okay, så er jeg vist ready to go. Hey, jeg har fundet et hul. Og pænt hul i det gulv der. Ja, det var et rimelig pænt hul, ja. Det var et meget fornemt hul. Okay, jeg kan slet ikke finde ud af den bygning her. Det var da helt imponerende. Hold da op, det er en god måde at blive forvirret på det her. Okay, lad os lige se, om vi kan se ham. Hallo jer alle sammen, og velkommen til. Okay, hvorfor er det lige præcis, jeg lige... Okay, der var i hvert fald et eller andet. Hvorfor noget? Finder du noget? Jeg kan bare ikke finde det, jeg skal finde. Det giver ingen mening. Aldrig finde noget. Hvad er det her? Går der bare en, der skød efter mig. Hey, han er jo der. Hallo, din kylling. Jeg ved, man ikke gemmer rundt bag et lys, mand. Eller? Au. Nå, hvordan kunne du miste det? Ja, nemlig. Og hvordan fint døde jeg lige der. Dammit. Kom igen. Okay, du dumme med næste kvister, siger jeg. Ah, okay, det forklarer let del. Okay, han stod simpelthen ude på toilettet. Nej, det var det, du skulle. Det var derfor, du hoppede. Nå. Det var altså dig, du skød mig. derfor kunne han finde mig. Det var da også lige at blæse ørerne af mig, mand. Hold da helt op. Tror på, jeg er næseløs nu, der. Wow. Det går rigtig godt for mig det her. Hold da helt op. Som altid kan jeg bare ikke finde ud af at spille. Ui. Okay. Det er ret imponerende det der. Jeg tror jeg stopper min stream bare en lille smule tidligere i dag. Lige et par ting, jeg skal have ordnet. Ja, jeg fandt faktisk ud af noget. Jeg kan rense bare ikke finde ud af, hvilken knap man skal trykke på. Er det dig eller mig, du skal snakke? Lige nu til mig selv, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker. Okay. Men også til dig, fordi jeg har fundet ud af, at man kan lave... Der er et eller andet måde. Hvad er der fundet af? Hvad nu? Du kan lave et eller andet. Med nogle håndbevægelser. Tell me. Okay, det er settings. Fedt. Hvad er der med, at du kunne lave nogle MMO, eller sådan nogle bevægelser eller andet? Noget eller andet herinde, du kan få. Så er der med, at du kan lave nogle håndtegn og sådan noget. Noget hvad? Du kan lave nogle håndtegn herinde. Nice. Ja, det er faktisk ham der, jeg ser der, han... Han prøvede på at fortælle mig det i går, men hans makker, eller dem han spillede sammen med, de var larmet lidt for meget. Til jeg kunne forstå, hvad i alverden det var. Han snakkede om,
Man skulle trykke på et eller andet knap, og så ved det kunne lave alle mulige de der command og I'm gonna kill you og alt det der halløj der. Jeg er lige bagerbæk. Yep, det er bare i orden, mate. Okay, vi jumper her igen. Det der er den ikke, der simrenner siden på mig. Kan jeg ikke blive ved med at passe det her med, at jeg ikke kan finde ud af at spille det her PvP? Ellers var det eddermame sidste gang, jeg spiller det, det er helt sikkert. Halløj alle sammen, og velkommen til. Halløj til alle jer nye, der tuner ind på min kanalje. Okay, det lyder bare underligt. Okay, hvis vi... Åh, det kunne altså være fedt, hvis vi ikke kunne have slidet derind. Okay, her var det ikke vinduer. Pande... Ja, okay, jeg var lige ved at sige pandekager. Nå ja, hvad... Det var en pande, så meget havde jeg da rigtigt. Har vi blandt andet? Nej. Okay, det er rimelig imponerende det her. Hvorfor er det lige præcis, jeg aldrig rigtig skal finde noget? Kan jeg det? Kan jeg den fuldes? Hey! Rygsæk. Woohoo. Okay, så fik jeg da en lille smule. Wow. En rygsæk mere. En smoke grenade. Jeg ved aldrig, hvornår man har brug for piller. Hovedpinepiller, et eller andet. Meget smart at have. Ja, så giv mig da den smoke grenade. Flashlighter har vi da ikke brug for. Okay, der er mange ting her. Hold da helt op. Det er lige til at blive et eller andet dag. Wow, okay, jeg fandt hullet. De har sgu da ikke været her for. Det er revolution, du fandt hullet. Ja, jeg fandt hullet. Fedt at komme tilbage. Wow, jeg fandt hullet. What? Ja, okay, det... Pause. Okay, det er måske ikke det fedeste måde at sige de tingene på. Okay, men det er en unikum. Det... Jamen, hvis det er, at man har tvivl, så... Ja. Wow. Der er godt nok ikke meget at komme efter her, der. Nej, en kasket. Okay, det er bare mig, jeg kan høre nu. Okay, jeg kan ikke høre nu. Koko. Ingen mennesker. Er det ikke en lige der? Ej, det er en affaldspose. Wow. Wow, dirty. Oh yeah, au.
Oh yeah, altid. Rimelig uheldigt at sige sådan noget. Hausa. Men ja, men det er altid godt. Det er altid godt at finde et eller andet. Fik jeg ikke hunger? Jo jo. Det var da imponerende, det her. Wow, en vinterjakke. Jeps, jeg er ude i en ørken. Jeg har virkelig brug for en vinterjakke, det kan jeg godt se. Uha. Halløj, Laura. Og velkommen til. Okay, kom min dag i dag, hvor jeg skal have en shotgun lige i fjæset. Det kunne jeg godt se det sjovt i. Det vil redde min dag fuldstændig. Guk, guk. Okay. Okay. Det kunne godt være, at man skulle have noget, så noget at drikke nu. Det var da imponerende. Hvor i alverden er alle våben henne? Okay, hvem end, der har spist de her våben her, må godt lige spytte dem ud igen. Nej. Ingenting. Okay, det her det var da æder, men man er imponerende. Hold da op. Kom så, René. Hallo, wow. Ja. Jeg har også. Jeg gider bare ikke at skrive. Jeg er dum. Nemlig. Det er altid godt at være dog, mate. Det er altid godt. Kom et eller andet våben her, det var da pinligt der. Nu er en tosset der render rundt i hver eneste bygning. Okay, ej, hvad her? Okay. Okay, det er ikke særlig godt, nu er jeg faret vild. Goddammit. Toilet. Hallo jer alle sammen og velkommen til. Jeg er totalt forvirret lige nu, mand. Der var det. Ja, jeg fandt noget. Okay, kan vi få den der? Tak. Wow, 30 skud til den. Hold da helt op. Okay, vi skal lige have smidt dem der ud. Sådan der. Det er sådan, der er et eller andet, jeg kan lave i hvert fald. Hvad skal der med her? Det finder vi nok ud af. Det kunne eddermame være fedt, hvis der er sådan to bot, når man sætter ned under fødderne, når du gik. det kunne være, at man skulle det. Okay, det er en ny idé. Jeg er bare forvirret fjenden. Enten tror du, det er meget syg and, eller også så er det bare dumt. Ja, det kunne faktisk være rimeligt. Det må vi udvikle. Kan du begynde at tegne det? Et eller andet. Tegne det? Ja. Fod med en bottom på. Nemlig. Bare begynde at tegne det, og så udgive det til PUBG. Så tjener du lige kassen på det. Det kunne faktisk være. Kan jeg spille udvikler for PUBG? Jeg ønsker mig det. Bot. Nemlig. Hvis nogen løber hurtigt. Det kunne faktisk være totalt genialt, det kunne. Det var ikke særlig godt, hvis de fire mennesker eller sådan noget går med. Nej, det var bare nedbrudt hele spillet. Alle sammen vil bare stå og være flade af det. Hold
Ej, det kunne faktisk være genialt, det kunne det. Ja, så skulle man trolle folk, så skulle man have en badeand med ind. Og så bare trykke på den mærker, man troede, at være stille. Ja. Det er man en version. Ej, det kunne faktisk være... Det kunne faktisk være totalt genialt, det kunne det. Det tror jeg altså, det bliver vi nødt til. Det gør du. Det bliver du simpelthen nødt til, mate. Det kunne være så genialt. Okay, nu er jeg ud af den her by her. Bort, bort. Okay, hvor er det egentlig, jeg vender mig hen? Wow. Hvor er kanten? Hvad siger de? Hvor er kanten? Den lige er her og til højre. Eller et eller andet. Wow, den har en der turbo på. Hold op. Du fyrer den af. Lige før du kunne løbe på den, den kører. Ja, det er sandt. Fut, fut, fuck. Fut, fut. Okay, der er simpelthen lys. Plejer det ikke at være et eller andet. Når en bil den har nogle blinklys eller et eller andet. Eller noget der. Det er aldrig betyder et eller andet godt. Okay, hvis jeg selv fattede, hvad jeg sagde der, så ville det nok hjælpe en del mere. Jeg forstår det i hvert fald ikke. Ej, det gør jeg sgu heller ikke. Wow. Okay, det er da verdens sygeste bibel, der holder helt op. Hvorfor kørte jeg egentlig herop? Det var ikke min... Var der ikke nogen hus eller et sted her? Okay, de er dernede. Okay. Wow. Hey, jeg har fundet en bus. Yay. Vi har en chauffør. En chauffør. Han er skide skør. Lad os se, om vi kan finde en. Nogle skud måske. Det kunne faktisk være rimelig lækkert. Dem har jeg da ikke ret mange i forvejen. Hold da helt op. Okay, det er i hvert fald en ting, jeg skal have fundet. Åh, jeg er sen. Nu hjalp det lidt mere. Så fik jeg da nogle skud. Og så lige et eller andet scope på et eller andet punkt der, så kunne det være. Så er jeg godt dækket ind. Heller ingenting. Det var da utroligt. Hvordan kan man være så uheldig? Okay, jeg er ikke sikker på, var der nogen der løb her. Stadig ingenting, det var da. En sodavand. Som jeg kan tage. Jeg ved ikke, hvad det er til, men jeg tænker. Skud kan man aldrig få nok af. Vi er 33 tilbage, hold op. Okay, det var da rimelig imponerende alligevel. En AKM, Jeg ved hvad. Smid den der, og dem der.
Og utroligt som hun griner derinde. Kasserne kan jeg hoppe op på. Heller ingenting. Det var hyggeligt. Det er bare i orden, Laura. Det er bare i orden. Du må have en rigtig dejlig aften. Og du må sove godt, når du kommer dertil. Lækkert, du så forbi. Det sætter jeg en mega stor pris på. Når jeg er færdig med det her game her, så tror jeg altså også, det er slut for mig i dag. Her er en skar el. Okay, hvad skal jeg så tage nu? Så tager vi videre med den der. Tænker jeg, en skar el kan man vel altid bruge til et eller andet sjovt. Den er det alle sammen. Det er nok imponerende, hvorfor i alverden er det lige frem, jeg ikke kan finde et eneste scope her. Det må da være snydt. Ja, det er et eller andet. Okay, står der lige. Holy shit, jeg har godt nok fundet noget drik der. Hold op. Skål, siger jeg bare. Faktisk bare, man skulle prøve at gå derop. Eller også skulle man ikke. Okay, jeg tror bare, jeg går derover. Nu så sætter jeg mig lige præcis her og hygger mig. La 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 la. Er det der, vi skal have den? Er det der, vi skal have chicken? Nej, det er det i hvert fald ikke. Se, nu kan jeg så godt se sjov i en ting. Jeg går herind igen, og så bliver jeg skudt. Det kunne være så grinerende, det kunne. Okay, det gør jeg så ikke. Woohoo! Hvad siger du? Bum! Bum, ja, det. Bim, ala bum bum. Der er i hvert fald nogen, der går amok lige nu. Okay, vi sætter os bare her. Ned og sige det. Okay, jeg er endda i zonen. Hvor fantastisk er det ikke lige? Juppie! Nice. Yeah. Lige til om 2-3 minutter, så er jeg død. Ah, hvor mange er der tilbage? 20? Ja, 20 mennesker lige nu. Så er det kun 19, du skal nakke. Ja, det er klart og fint. Ja, lad os få det. Hvordan er man nakket selv?
Nå, det må jeg ikke. Nej, den tæller ikke. Dammit. Troede lige. Okay, hvis alt går galt, så har jeg mindst en stejpande. Okay, der er 21 mennesker, og ikke en eneste. Det er da lidt underligt. Dibidibidibidib. Sådan her, du kan tage ham. Ja, yeah, hvis jeg kan finde nogen. Du står stærkt kvinden. Du kan gøre det. Nemlig. Jeg har Hulk, eller hvad man kalder den. Hende der dame Hulk. She-Hulk. Ja, She-Hulk. Kæmpe stor overskæg. Woohoo. Wow, nu er jeg ikke inde i solen mere. God damn it. Hvorfor er jeg ikke inde i zonen der? Det er da ualmindelig uprofessionelt det her. Okay, zonen er der, det vil sige... Okay, men nå. God damn it. Okay, fedt. Hvor i alverden stod han? Okay. Stod? Ja, jeg er død. Wow. Oh, shit. Spændende. Hold op. Hvor fint stod han? Okay, han går der. La, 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 la. Det er selvfølgelig. Hvad ellers? Hvor da pokker kunne han se mig? Du kan være taxichauffør, penge, transport, politi og organisation. Ah, fedt mange. Du kan vælge mand, mand. Ja, det er lækkert. Jeg er ikke inde at spille, det er ikke derfor. Jeg læste bare lige. Japs. Det er sgu da meget lækkert, man kan være alle dem. Det er det. Så på som en jobliste. Ja. Nå. Nu. Det bliver det sjovt, for nu er det slut for mig for i aften. Og sådan noget der, så jeg vil give den her lille bitte host. Og send den videre til denne mand her, som jeg har lovet, som jeg har lavet en vedmål med. Så hvis I gider, så må I meget gerne, ja, gå ind. Og hvad har du taget vedmål til? Ja, det er det nemlig. Mr. Solo Twitch TV. Så nu giver smule en follow. Det er så lige det. Så... Men ja, i hvert fald mega mange tak, fordi I så med. Jeg håber, vi ses næste gang.
Så nu er jeg i hvert fald lige jump. Ved du hvad, vi skal lige have den der på. Og så giver du ikke nogen mening. Ha, værsgo, nyd den i 2 minutter. Ha. Vi ses i hvert fald. Mange tak, fordi I så med.